Står du og mangler fede skins eller andet lækker tilbehør til din PS4 eller Xbox One, så tjek controllers.dk ud for billige priser, fri fragt og hurtig levering. Brug rabatkoden Krause FIFA og få 10% rabat. Der er link ned i beskrivelsen. Det er det fedeste. Der er simpelthen noget bedre end det der, man. Det er så godt. Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA. Velkommen til episode 3 af min West Ham Karriere Mode serie. Og ja, jeg vil skulle lige undskylde hurtigt for, at jeg faktisk ikke har rigtig fået uploadet noget her på det seneste, men nu er det bare lige sidste skoledag kommer, jeg har lige fået arbejde og så videre. Det er vel svært lige at finde på noget, men nu er der altså ferie, kan man mere eller mindre sige. Så nu kommer der også flere uploads selvfølgelig, det er klart. Så ja, vi starter altså her. Vi får et bud på Andy Carroll, som vi havde sat til salg i sidste episode. Og vi får så et bud på 5 millioner fra Parma, og vi går altså op og går ind og giver et modbud på 7 millioner. Så er forhandlingen mellem Andy Carroll og Newcastle brudt sammen, kan vi også lige se der, det er fint nok selvfølgelig. Det går nok. Og så kan vi også se, at vi skal møde Bradford City i runde 2 af Capital One Cup'en. Så ja. Vi skal selvfølgelig bare i gang, vi kan se Nolan, han er klar igen efter hans skade. Han havde siden, ligesom vi faktisk startede på karrieren her, ja. Så yes, vi kan se, at vi får transferbilledet igen her på Andy Carroll. De vil ikke give 7 millioner, så vi prøver altså at spørge, om de vil give 6,5 i stedet for, som er hans vurderede pris normalt. Og så skal vi altså i gang med vores første Premier League-kamp mod Tottenham. Vi kan se, at vi stiller op med et forholdsvis stærkt hold her, faktisk. Vi har mere eller mindre alle vores bedste spillere inde, faktisk. Så yes, det bliver jo godt. Så ja, som sagt, det er altså vores første Premier League kamp, vi faktisk går i gang med her, og vi starter altså utroligt dårligt ud. Det er os, der ikke får klidet bolden overhovedet her, og så får altså bolden der og smækker den der hårdt op i nettet, og der er altså ikke noget, vi kan gøre. Og de fortsætter altså presset her, det er nogle lækkerier, han laver derude, Lamella spiller den der ind til Capu, eller et eller andet, og den brænder altså lige ved siden af stolpen, den der. Så der er vi altså lidt heldige igen. Men de fortsætter presset, og der var ikke så meget, vi kunne gøre faktisk. Og igen her, Soldado får helt frit mål. Den sparker han altså over mål, den der, og der er vi heldige endnu en gang. Men så holdt den altså heller ikke længere her, da Tottenham der laver noget rigtig, rigtig lækkert samspil her. Bolden falder til Chatley, som sender den videre til Soldado, og som køligt sender bolden ind via indersiden af stolpen der. 2-0 til Tottenham står den altså, men vi giver ikke op. Vi fortsætter presset her, det er Andy Carroll, der får bolden, spiller den godt videre til Noble. Noble spiller den videre til Valencia der. Valencia han finder altså Keita, der løber ud på kanten der. Og prøver at se nogle lækkerier af Keita der. Og prøver at tjekke det der indlæg til Noble. Bang, siger det. Så sidder den altså i kassen. Og vi reducerer altså til 2-1. Rigtig, rigtig flot kasse, vi får scoret der. Rigtig flot, hvad kan man sige, kontraangreb lige efter en anden chance, de ellers havde haft. Og vi fortsætter altså presset her igen. Andy Carroll, der lige når for at sætte bolden ind der. Og den ligger altså perfekt til Keita, der skyder lige forbi stolpen der. Og der er vi altså uheldige, at den der ikke går ind. Vi ser den altså lige i langsom gengivelse her igen. Kaiser skyder lige forbi stolpen. Uheldigvis. Og så sker der altså ikke mere i kampen. Vi taber desværre vores første Premier League kamp som West Ham manager. 2-1 til Tottenham. En okay tæt kamp, men alligevel Tottenham. Det var måske lidt fortjent, de vandt alligevel i sidste ende. De havde de klart største chancer. Selvfølgelig er vi ikke for at udligne til 2-2 til sidst, men sådan er det jo. Så får vi også et bud på Carlton Cole fra QPR der. Som vi accepterer med det samme, for vi regner overhovedet ikke med at bruge ham denne sæson. Og så går vi altså ind og søger på en anden spiller. Vi kan se, at vi har søgt på Josef Poulsen der. Han bliver ikke aktuel alligevel, det kan jeg ikke sige med det samme. Men Marshall søger vi altså på der. Og vi starter altså med at afgive et lånetilbud til ham til Monaco. Og så søger vi også på den spanske Barcelona-spiller Munir. Unge angriber der. Godt nok er en højre ving i den her lige karrieren her, men han kan sagtens spille angriber. Og ja, som sagt, vi sender lån til bøstet der. Parma, de giver ikke op. De vil ikke give penge for dem, som vi egentlig vil have. Så vi prøver at sætte ned til 6 millioner nu for Andy Carroll. Og her kan vi se, heldigvis Barcelona og Monaco, de accepterer vores låntilbud ofre der. Og det ser vi selvfølgelig bare ja tak til med det samme. Så der er lige to nye angriber i bøsen der. Og så kan vi se, som sagt, Josef Poulsen, ja. Leipzig gider ikke at lege ham ud. Og så kan vi se Carlton Cole også er solgt. Så ja, vi kan også se, at Parma, de gider altså ikke at købe Andy Carroll alligevel. De gad ikke at give den pris, og de gad ikke at diskutere mere om prisen, kan man sige. Så han bliver heller ikke solgt til Parma, desværre. Vi kan se, vi skal altså i gang mod vores anden ligakamp i sæsonen mod Crystal Palace, hvor vi stiller op med et
Også et utroligt stærkt hold her. Måske det stærkeste hold, vi kan stille næsten i løbet, eller i det her øjeblik. Og det er altså Crystal Palace, der starter med at komme foran her. Bolasie, han sparker den der flot ind lige på kanten af feltet der. Og så står den altså 1-0 til dem. Men vi giver ikke op. Det er altså rigtig godt samspil, vi får lavet her. Og igen er det Kaiser, der skal ind og lave nogle lækkerier der. Dribler rigtig godt ind i banen der. Prøver faktisk at finde et skud afsted. I stedet bliver det til en kinde aflevering til Valencia, som sender den der køligt ind i målet. Og vi får altså udlignet til 1-1. Desværre skulle den føring ikke holde utrolig længe, fordi vi har altså et kæmpe hul i forsvaret her, og det bliver de udnyttet rigtig godt. Først er det faktisk en rigtig flot mål, eller redning af vores målmand Adrian, men desværre kan vi selvfølgelig ikke gøre noget på det skud fra Bolasie der bare smadrer den ind i målet. Så går vi altså ind, her er det halvlejen, og vi skifter altså Marshall ind, i stedet for Carroll deroppe på toppen, som I kan se her, og det skulle altså vise sig at få en kæmpe betydning for vores, kamp her. I kan altså se, vi er altså kun lige 4 minutter ind i anden halvleg, og her er det Noble, der laver nogle lækkerier på kanten af feltet. Stopper op der, lægger den der ind, og prøv at se, om der hopper op der. Anthony Marshall i sin debut, lige skiftet ind i anden halvleg, og efter 5 minutter, så sparker han, altså, så hitter han altså den der ind i kassen, og udligner til 2-2. Fuldstændig fantastisk, og vi giver altså ikke op her. Her er det Valencia, der bruger både sin fysik og sin pace. Desværre bliver han lige taklet der, og så prøver de altså at clear bolden, men den går Song heldigvis op og vinder. Valencia får fat i den der, dribler godt udenom forsvarsspilleren der, og hvem ser vi har inde på midten der? Anthony Marshall, mine damer og herrer. Remember the name. Et kvarter, der spillede anden halvleg. Han har altså allerede scoret 2 kasser, gået op og givet os føringen til 3-2, og det er altså også sådan kampen ender. Vi vinder 3-2 i vores anden Premier League kamp. Fuldstændig fantastisk at se, at vi har hentet en angriber nu, der kan finde ud af at score kasser, og det er altså rigtig godt samarbejde, vi har mellem Valencia og Marshall deroppe foran. Så det kører altså rigtig godt indtil videre. Uheldig kamp mod Tottenham, men en god kamp vi får spillet her mod Crystal Palace, og vi vinder altså også 3-2, som I kan se. Så ja, så får vi altså også lige en lille besked her. Vi kan altså desværre se, at vores midtbanespiller Mark Noble er skadet, og han er altså ude i 3 uger, hvilket er lidt uheldigt, for vi har faktisk ikke de helt store spillere til at overtage hans pladser, men alligevel, det er 3 uger, det kan vi godt leve med i hvert fald. Så ja, det var egentlig det for den episode her. Næste gang har vi altså en kamp, der skal vindes, så vi skal altså have en ordentlig start på sæsonen her, og vi vil gerne vinde med mange mål selvfølgelig også. Så ja, det var sådan set det for den episode her, så igen, tusind tak for at I ser med alle sammen. Husk at like videoen, hvis I nød den, subscribe, hvis I vil se mere, og vi ses.